Jeg kommer op fra. Det kan bare det kan blive godt. Med at kigge foran dig. Nå, der var nå, der. Bare sådan, vi skal dreje her. Oh shit. Så skal lige tilbage igen. Kom, jeg er landet. I need you here. I need you here. Jeg er på vej derop. Og den skulle bare... Og hvordan virker det? Hvor the fuck det her, det ninja? Oh shit, Ole, jeg kommer tilbage nu. Oh yeah. Sådan. Super sick. Hvad er det du, det her? Superman! Oh yeah. For heavy. Fuck, jeg skal lige vende mig til det her, fisk. Nej, så... fuck, så er der styrt. Vil du vise noget af hot chili? Jamen, jeg kan altså bedst lige at på kvinderne. Det synes jeg er lidt bedre. Du skal bare se, det er fucking awesome at køre på den der motorcykel, ikke? Når du har den der speederbike. Og så bruger speed. Det er fandme nice. Ja. Fuck you, Ole! Hej. Wow! Hvor er du? Nå, det var det han. Hvor fuck, det lagt. Det er lige noget. Hej. Hvor er du? Søs! Motherfucker! Bad place. Oh my god. Jeg magter det ikke, John. Har du set Gex og Benny Run, de har lige lavet en ny video på 2 timer. Minecraft, den skal jeg faktisk have set. Skal du bare se, hvor jeg lander? Vender fucking på hovedet, mand. Sådan der. Ja, så stopper vi her. Kan I have det godt. Hej hej.